Der er ikke noget som en kold og klar dag, der får fiskene til at bide på krogen. Jeg skal i dag på Øresund. Det er februar måned, og normalt så ville man måske tage på bulefiskeri her i februar måned. Men det skal vi ikke, Andreas, i dag. Vi skal noget helt andet. Kan du ikke forklare lidt om, hvad vi skal i dag? Jamen, jo, vi skal jo ud og dyrke noget kastefiskeri, noget drivfiskeri. Som du selv siger, mange vil jo i de her måneder her, de næste 2-3 måneder, køre bulefiskeri. Vi prøver at køre noget lidt andet form for fiskeri. Vi kører noget drivfiskeri og noget kastefiskeri, og stadigvæk på lavt vand. Vi kører fra en 3,5 meter og så ud til 15, 16, 17 meters dybder. Vi prøver ligesom at få folk med på den her sjove form for fiskeri, som det egentlig er, og meget mere effektiv form for fiskeri. Tag med Mads Hussing ud på havet, når det skal handle om kastefiskeri efter torsk i Fiskemagasinet.